Det begynder selvfølgelig med træ. Godt dansk asketræ af bedste kvalitet, som er lavere og tørre i passende tid. Planken saves op i passende længde, for nu skal der laves armlæn til påfuglestolen. Man har en skabelon og streger op de to armlæn til en stol laves af samme planke i forlængelse af hinanden. Så passer årene smukt. Det er Bo, der står for dette, også for båndsaven, hvor det handler om at save så tæt til stregen som muligt, men aldrig save stregen helt væk. Det optimale er at save midt i stregen, så halvdelen er tilbage. Pindene til stolens armlæn er lavet, men ikke færdige. Der skal laves en helt speciel skrå udfræsning på det sted, hvor de går igennem sædet. Den slags har man også en maskine til, men styreaggregatet er i den grad hjemmelavet. Og det er altså ikke alderen værd, der kan finde ud af at indstille det. Det er jo typisk for ven og stol, at alting er skråt og skævt og buet. Man har ikke brug for en vinkel, når man laver hans stol. Sædet består af fire dele, der skal lime sammen af tiki. Søm og skruer er bandlyst. Men for at gøre samlingen så stærk som muligt, bruges der hverken dyvle eller almindelige tapper, der laver en raffineret udgave af tapper, som kaldes slisser. Når man har limet, skal det presses sammen. Altid. Man presser på alverdens måder, med alverdens hjemmelavede specialpresser. Desuden må der være tusinder af skruetvinger på værkstedet, for de bruger dem altid. Og herefter 20 minutter, så er limen tør. Sædet hænger sammen til evig tid. Så skal understellet samles. Det er Berners job. Det har han gjort mange gange. Sæde, fire ben, to sidesprosser og en midtersprosse. Alle huller og tapper prøves, inden der limes. Det pusses endnu en gang. Derpå lim i de 10 huller. Det hele bankes og presses sammen. Og efter 20 minutter holder det til evig tid og kan sendes til Jylland. For nu er det atterarbejde for viderekommende. Påfuglestolens fletsæde er så specielt, at det pt. Kun er Knud Silkjær og hans kollega Leif i Hadsten, der får lov til at lave det. Det ligner jo en ganske almindelig fletning, som man kender fra alverdens stole med flettesæde. Problemet er bare, at sædet ikke er rigtig firkantet eller kvadratisk. Det er 12 cm bredere fortil end bagtil. Men stoleflet af denne slags er symmetrisk, og derfor skal der snydes. Der skal laves 18 ekstra hjørner på hver forkant, som Knud siger. Og det er desværre, som vi endnu en gang ikke vil prøve at forklare nærmere. For Knud, han kan det her. Det tager ham 2,5-3 timer at flette sædet. Der bruges 170 meter papirsnor. Og så siger det sig selv, at alle knuder i sædet gemmes elegant af vejen. Påfuglestolen skal også kunne nydes nedefra. Og så til stolens store, buede ryg. Hvor må det have frydet benene og tegne den større og større. Meget større end nødvendigt, men umådeligt flot. Og hvor er den besværlig at lave? Stadigvæk. Man tager et stykke asketræ. 2,5 meter langt sætter det i rundstokfræseren. Træet har været igennem en speciel varmeproces, inden det er blevet stukket, som man siger. Hvorved fibrene gøres bløde. Og nu skal det varmes op igen. Ind i den dertil indrettede damptrumle i 3 minutter. Næsten 100 grader varme. Og herefter er det så blødt, at man kan slå knuder på det. Men det vil Tiki ikke, for det skal blive til ryglænet på Veners påfuglestol, og den præcise form er her.
Ryggen bøjes helt på plads i skabelonen. Det skal gå hurtigt, for træet holder ikke sin bøjelighed ret længe. Bagefter sættes det ind i tørrummet, hvor den skal stå og komme til sig selv i sin nye form, hvilket tager mindst en uge. Først derefter kan bærerne komme til at gøre den færdig. For nu er alle delene klar. 32 stykker træ er savet, fræset, boret, limet og pudset igen og igen. Understellet er færdigt, sædet flettet. Nu skal den store ryg på plads, og de 16 pinde i ryggen i 8 forskellige længder, og de 2 armlæn, det er faktisk et temmelig bøvlet stykke arbejde. I så høj grad, at der skal en hjælper til. Og det får han. Og selvfølgelig passer det hele. Problemet er, at det skal passe på én gang. Men det lykkedes i første forsøg, hvilket det helst skal, for limen tørrer hurtigt. Men god gammeldags hammer bankes der forsigtigt hist og pist for at få alle samlingerne helt i bund. Derefter er det armlænenes tur. Og til sidst lægges det hele i spænd, plus 117 skruetvinger, der sikrer formen og vinklerne nøjagtigt, som vinger vil have det. PP-møbler i Allerød laver 70 om året, kun på bestilling, forstås.